Ja, så er det lykkedes mig at fange Gustav Gren. Gustav, du har fået skrevet kontrakt i dag med Rungsted Sejr Capital. Det ligner mig. Tillykke med det. Kunne du prøve at fortælle lidt omkring dig selv og din hockeyopdragelse? Ja, selvfølgelig. Og tusind tak. Ja, altså, jeg kommer her fra Rungsted, og ja, jeg har jo en far, min Flemming Gren, som også har hjulpet mig meget omkring her i gang med det her hockey. Jeg har spillet ishockey, siden jeg var 4 år gammel, og jeg har brugt meget tid på det i min hverdag, og næsten træne hver dag, i hvert fald her, når man er blevet lidt ældre her. Nu får du chancen her som 16-årig til at begynde at etablere det, du så rigtig gerne vil. Hvad gjorde du af tanker, da du fik at vide, at nu ville Rungsted altså gerne skrive en kontrakt med dig? Jamen, jeg blev selvfølgelig til at starte med vildt glad og totalt lykkelig, fordi jeg havde ikke lige set det komme. Det kom meget tidligt her på sæsonen. Selvfølgelig havde jeg haft sådan en forhåbning om det. Men ja, jeg er bare glad, og så må vi se, hvor langt det rækker, ikke? Og Hvis du skal prøve at sætte nogle ord på dig selv som hockeyspiller, hvad vil du, hvis nu du skal tage tre ord og beskrive dig som hockeyspiller, hvad tre ord vil du så bruge? Jamen, jeg er meget defensivt, og så arbejder jeg hårdt og spiller fysisk. Ja. Jeg snakkede lidt med din onkel her for et stykke tid siden, og han siger også, at du er en dreng, der er ufattelig seriøs omkring det hockey. Det er også en korrekt betegnelse af dig. Ja, det synes jeg i hvert fald selv. Ja, jeg bruger rigtig meget af al min tid på hockey. Jeg træner rigtig meget, både i styrkerummet og ude på isen, så ja, det vil jeg også selv sige. Så vil jeg slutte af her med at spørge dig, hvad ser du af udviklingsmuligheder for dig selv for den her sæson? Er det et spørgsmål om mange facetter af dit spil, eller har du ligesom fået besked på, at der er visse ting i dit spil, du skal sætte fokus på? Altså, da jeg snakkede med Thomas Friberg, der sagde han, at de ville lægge meget vægt på mit skøjteløb og mit skud, og få udviklet det meget, fordi min spilintelligens, den er meget god lige nu. Og jeg synes også selv, det er meget mit skøjteløb og min far, som jeg skal arbejde på. Og så er det jo perfekt at komme ind på eliten her, hvor tingene går hurtigt, hvor man skal tænke hurtigere, så jeg får mere fart i mit spil. Hvordan skal du så arbejde på det her med at få noget mere fart i skøjteløb? Er det disse der kun igennem træning, eller er det en ting, du kan gøre uden for banen for at gøre det bedre? Ja, der er selvfølgelig ting, man altid bygger ud for banen, og det er jo bare at træne hårdt i styrkerummet og lave en masse hop og spring, så man får en masse styrke i benene og eksplosion. Jamen, jeg vil lade dig gå igen, så du kan komme bad, men tusind tak for det, held og lykke. Ja, selv tak.